her og ikke nu. Men tusind tak, fordi I vil komme begge to. Find mere information på internetadressen dr.dk/19direkte. I begyndelsen var det nok med en hof eller en tuborg. Så kom de udenlandske ølsorter i hobetal til landet. Og i dag, ja, der er det på vej til at blive en helt ny stor trend at brygge sit eget øl. Vi har besøgt et par nybegyndere. Så kommer vi med den overdimensionerede gryde her. Lars og hans far har længe haft lyst, og nu skal det være. Vi har brugt det sidste år på at overtale fruen i huset. Det var nok den største forhindring. Men jeg må ikke være i køkkenet, så jeg må gøre det i min lade i stedet for. Ret beset er det mest Lars, der vil brygge. Men da faren har svensk blod i årene, var han ikke så svær at overtale. Jeg vil jo helst have en meget stærk øl. Jeg skal helst op på en 8 stykker. Så synes jeg, det smager godt. Altså en blanding mellem mark og blomster og et par sursokker. Nej. Gør det ikke det? De seneste år er Lars blevet stadig mere begejstret for både belgisk klosterøl, engelsk ale og ikke mindst brygkunst fra danske mikrobryggerier. Det er min ølsamling af øl, som vi har prøvesmagt i det forløbende år. Den her ale fra Ørbæk, den er simpelthen fantastisk. Er du ved at være klar derovre? Jeg er klar. Og de store øloplevelser har givet blod på tanden. Nu vil han selv bestemme mængden af humle, og om der skal krydres med vanilje eller solbær. Det er godt nok tom. Hold kæft, mand. De opskrifter, jeg har puslet lidt med, det bliver morsomt. Det bliver rigtig, rigtig morsomt. Vil du ud med nogle af hemmelighederne om, hvad det er? Ja, ikke andet end, at jeg vil lave en kvindeøl, hvor der er tilsat vanilje, og hvor den er meget let i smagen, og jeg vil også bruge en lille smule majs. Til ære for konen, eller hvad? Ja, det er i hvert fald for at gøre lidt for hende. Det er det. Tror du, det bliver godt øl? Det tør jeg ikke at svare på nu. Nej, okay. Lars og hans far er langt fra de eneste, der vil selv. Foreningen Danske Ølentusiaster oplever et massivt boom i interessen. Man kommer hele tiden nogen, der siger, at vi skal starte for første gang, og vi har de og de spørgsmål. Det er da sjovt. Far og søn er ved at være færdige med malt og humle, filtrering og tilsætning af flydende gær fra datterens sutteflaske. Sådan. Nu er der kun tilbage at vente, men det har vi altså ikke tid til, så heldigvis kan vi snyde lidt og tage til medlemsmøde i den lokale afdeling af de danske ølentusiaster. De holder netop i aften introduktionsmøde om håndbryg, naturligvis med smagsprøver. Formanden har erfaring fra indtil videre 8 bryg. Jeg ved ikke, om det er bedre end at købe det selv. Men det er da charmen ved at have brygget det selv. Altså, det er jo en fornøjelse at åbne sin egen flaske og prøve at vurdere, hvordan gik det nu. For Lars og hans far er favoritten klar. Den hedder Vejle Abbey. Den er meget skarp i det. Jeg kan godt lide, at man kan smage den øl. Når man har smagt de her øl i aften, så tror jeg ikke, man går ud og køber en almindelig kedelig dansk pilsnerøl. Det tror jeg ikke. Så jeg har masser af forventninger til alle de bryg, jeg skal i gang med. Skål! Du kan læse mere om håndbryg af øl på internettet. Du kan se linket på vores hjemmeside dr.dk/19 direkte. Vi er tilbage igen i morgen med 19 direkte, frisk fra fad. På gensyn.